Hej så folkens. I dag der vil jeg lave min allerførste let's play. Ja, så lad os så komme i gang. Jeg spiller... Peaceful, selvfølgelig. Yes, vi skal have noget træ til at starte med. Som altid. Altså, jeg har sådan set længe gået og overvejet, om jeg skulle lave den her let's play. Om jeg overhovedet skulle lave videoer og sådan nogle ting. Men så blev jeg enig med mig selv om, at det skulle jeg. Og det er egentlig mest på grund af GEXP Gaming, GEX og Brian from Denmark. Jeg har set en masse af deres videoer, og jeg synes, de er rigtig fede, og det tænkte jeg, det ville jeg også selv lave, hvis det kunne lade sig gøre. Så det er cool nok. Mere træ. Det er bare den mest nederne farm træ til at starte med, mand. Nå, det er bare på med, eller hvad man siger, op på hesten. Før vi gør noget som helst andet, så skal vi ud af den her fucking snow biome. Det hader jeg. Virkelig. Der findes bare ikke noget værre end snow biome. Og jeg bruger en texture pack, som hedder Traditional Beauty. Det er sådan set meget standard. Det er bare med flip pixels. Standard texture pack. Bare med 32 pixels, mener jeg, i stedet for 16. Jeg tror det er 32. Jeg er sgu ikke sikker. Nå, boop. Det kunne faktisk være, at vi skulle tage de grise, der var heromme. Så det var vist lidt svært. Bum, bum. De her episoder, de bliver ikke specielt lange. 10 minutter stykket, cirka. Har jeg tænkt mig. Det er sådan, så kan jeg få flere episoder op. Så kommer de hurtigere op. Det kan godt være, at de så ikke er specielt lange, men det kan være, der kommer flere op ad gangen, så. Nå, der var sgu da en kylling. Og en til. Og en mere. Okay. Dø. Så. Iron, okay. Vi slår os lige leje her. Okay, hvad fanden, jeg kajter rundt i det, mand. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Skal du dø? Vil du noget? Så. Jeg ved ikke, hvorfor jeg får alle de her chips, men det gør jeg hver gang, jeg spiller. Vi laver lige nok, så vi også kan lave en ovn. Så kan vi stege det kylling der. Vi må have nok nu. Lad os gå op igen. Der var de grise sgu da. Skal I lige dø, eller hvad? Ja. Skal I det? Ha. Så. Dø. Kan du dø med dig? Godt så. Yes. Du skal da ikke gå rundt deroppe helt alene. Det er da næsten synd. Kom. Jeg elsker rådent kød. Der er bare ikke noget. Nå for satan. Jeg blev ikke engang... Jeg fik ikke engang hunger på mig. Det synes jeg ellers altid, jeg plejer at være uheldig med. Bum, bum. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum.
Så kører vi. Er du dø? Ja. Ja, zombierne, nogle af zombierne ser rimelig sjove ud på grund af min texture pack. Det er ret fedt. Fedt, mand. Spa. Fuck, der var meget her, mand. God start. Lad mig sige det sådan. Det bliver del med. Det er del med rar, som Gex havde sagt. Hvad ved du? Hvad ved du? Og så ham der, han har ikke noget hoved, for eksempel. Det synes jeg er mega fedt lavet. Men fordi det så er en HD texture pack, så skal den så patches. Au. Au, jeg vil gerne op. Jeg vil gerne op. Au. Fuck. Lort. Okay, spawner. Fyr den af. Au, det gjorde fandme neller. That's not very nice. Jeg venter lige lidt. Vi kan bygge os et lille hus her imens. Slap af. Lortmusik. Så fik man da lige bilhjernen ud der. Ej, det bliver for grimt. Vi bygger det her. Der er også masser af kul. Så vi vil i hvert fald ikke tør for det. Bum. Hvis I undrer jer, hvordan mit YouTube-navn udtales, det staves jo WIBXER, så jeg udtaler det i hvert fald Vipser. Bare sådan. Jeg ved egentlig ikke rigtig, hvordan jeg er kommet på det. Det er bare... Så det har jeg bare valgt at kalde mig. Det hedder jeg sådan set de fleste spiller sådan noget. På Steam kan I ansøge mig Vipser, hvis det er det. Hvis I vil. Så det er cool. Også inde på Battlefield Origin. Hvad I sådan lige får lyst til. Hvad I lige spiller. Spiller også League of Legends. Der havde jeg tomatsalat med et total først. Ja, det er mærkeligt, jeg ved det, men det er mig. Nå, men med det sagt og en monster spawner, skal vi lige gå ned, så vi kan tage den? Eller hvad? Nej, lad os vente til næste gang. Nå, vi ses næste gang, folkens. Eller 2 sekunder. Vi kan lige... fuck det. Ses.